Er nogen, der kender det? Derfor så har jeg selv fundet på det fremragende navn, The Montana Girls! Og Cecilie, som er vores fremragende solist her, og vi har Maja og Sofie som korpiger, men Cecilie vil lige fortælle lidt om sangen. Giv en stor hånd til Montana Girls! Hej alle sammen. Det er en stor fornøjelse at synge for jer i aften. Vi har to korpiger, som hedder Maja og Sofie. Og jeg hedder Cecilie, og så hedder forsanger, ikke? Vi synger den sang, der hedder This is the Life med Hannah Montana. Og til jer, der ikke er så god til engelsk, kan jeg fortælle, at den handler om at slå sig løs. Den handler om at nyde livet, og den handler i bund og grund om at bare have det rigtig sjovt. My carriage over in the air and a storm there comes down. Yeah, I know how it feels right now. This is the life, hold on tight. This is a dream, it's all I need. You never know where it's gonna find it, and I'm gonna take my time. Yeah, I'm still giving you. Hey!